kigge. Kan ikke selv lige tage noget morgenmad, så kommer jeg om lidt. Så ses vi lige om lidt. Grænseløs Roskilde, del 2. Fra et sted højt over teltpladsen lignede den til forveksling en myretue. Et bestemt sted myldrede det rundt med mennesker, som var der blevet stukket en pind ned i deres lejr. Kun en pige med røde solbriller stod ganske stille, alene. Langt derfra, på den anden side af de jernbaneskinner, der delte teltpladsen i to, gik to unge mænd. Udover deres rygsække havde de ingen bagage. Hvad gør vi uden et telt? Eddie var standset op. Slap nu af, skolder. Der er tusindvis af telte her. Må ikke der er plads til os et sted? Kurt slog ud med armen. Jeg spørger oldtimeren derovre. Kurt gik hen til en mand, der sad under en pavillon med et backgammonbræt foran sig. Han var iført en ternet skovmandskjorte og en kasket, der dækkede over et mørkt gråsprængt hår. Han så gammel ud. Ansigtet var rynket og huden rødlig efter for meget sol. Eddie vurderede ham til at være mindst 50 år. Kurt begyndte at snakke med ham, og efter et stykke tid vinkede han Eddie over. Henrik her har telt, vi kan lege. Eddie gav hånd til Henrik. Ja, velkommen til min lejr. Det er gamblerhulen. Han pegede på et stort orange villatelt, der lå med indgangen ud mod pavillonen. Der sover jeg. I kan låne nikset. Kun 300 kroner per dag. Han nikkede over mod kuppeltelt, der også vendte ind mod pavillonen. Eddie så over på Kurt. Jamen så har vi jo næsten ingen penge til øl og mad. Henrik brød ind. Ja, altså her på festivalen, der kan man jo lave penge på tusind måder. Der er kunder nok, hvis bare man ved, hvad der efterspørges. Sælger du øl? Ja, og også det, der er lidt stærkere. Henrik pegede over på det orange villatelt. På siden af teltet hang en stor tørklæde, der var dekoreret med et blad fra en hampplante. Super! Kurt havde allerede hældet på en pengesedler frem. Vi skal bruge en ramme øl og et par joints. Han betalte Henrik 500 kroner, og lidt senere sad han og Eddie i udkanten af pavillonen og drak en dåseøl og røg. Henrik sad inde i villateltet og spillede backgammon. Eftermiddagssolen bagte, og vejene mellem kvadranterne var fyldt med folk, der nød solen, lyttede til musik eller spillede ølbowling med en fodbold og nogle dåseøl. Det er jo perfekt. Vi behøvede ikke engang at slå telt op og have øl og joints. Eddie tænkte på Sanna og hendes lejr. Han sagde ikke noget. Kom nu, skolder, sig noget sjovt. Kurt gav Eddie en lammer på siden af skulderen. Eddie trak sig væk. For helvede, Kurt. Vi har næsten ingen penge, og du er bare lalleglad. Nu er det vist revisorens søn, der taler. Jeg vil hellere tale med skolderdrengen, den uhæmmede, grænsesøgende kriger. Du skal tænke mere på at knæppe og mindre på økonomi. Det gør jeg. I øvrigt sagde Henrik, at han har en fidus, og vi kan tjene en tusse på en halv time. Eddie kiggede over på villateltet. En mand trådte ud derfra med et par joints i hånden. Jeg vil altså ikke være pusher. Nej, det er noget andet, vi skal sælge. Jeg kender ikke detaljerne endnu. Og apropos knippe. Kurt nikkede i retning af et telt, hvor to piger lige var ankommet. De var begge klædt helt i sort, med hullede sorte netstrømper og nittebælter. De bar adskillige øreringe, og den ene havde en ring i næsen. Vil I have et sug? Kurt holdt jointen ude i strakt arm, mens han råbte dem an. Pigen med næseringen kiggede op og tog et skridt i retning mod Kurt. Veninden tog fat i hendes arm og henvendte sig til Kurt. Vi har tilvær intet tætende. De snakkede lidt indbyrdes og forsvandt derefter igen. Damn, hende med ringen i næsen kunne jeg godt have ordnet. Hey, så starter festivalen igen jo. Jeg har gjort noget smart. Jeg har kastet mine snøre ud her i nabolaget, og jeg benytter mig af datingverdenens svar på bundgarnsfiskeriet, nemlig standardbrevet, som jeg så har sendt ud til de nærmeste 80-90 tøsetelte her i området. Kære piger, vi er næsten naboer. Jeg har set, hvordan I står op om morgenen og børster tænder. Det synes jeg er cool, og det viser, at vi deler nogle værdier. Jeg er også vild med den musik, I spiller. Det er lige mig. Jeg har indtryk af, at I godt kan lide at feste, men samtidig også har brug for at chille. Og det passer fuldstændig på mig. Det vi har så meget til fælles, så synes jeg, I skulle komme og besøge mig.
Kig efter fanen med billedet af det erigerede lem og teksten G-Man. Nabohilsner fra din lokale gentleman. Og ja, så kan det jo bare sætte sig ned og vente, og så kan det jo ikke være længe, inden der kommer, vi har hele hytten fuld af tøser med god mundhygiejne. Yeah. Kurt og Eddie sidder under pavillonen. Kurt så over på Eddie, der sad og bladrede i musikprogrammet. Eddie kiggede op. Vi skal vel se Noise Heroes i morgen eftermiddag. Ved ikke, de har solgt ud. Eddie rynkede panden. Men vil du ikke se din bror spille? Min halvbror. De er begyndt at spille klønkerock. Har du hørt deres nyeste hit, Remorse? Jeg ved ikke, om jeg kan holde ud til at høre på deres klønkeri i en time. Måske hvis de også spiller nogle af deres gamle punknumre. Kurt kiggede væk, så rejste han sig. Vi får jo ikke brudt nogle grænser ved at sidde her. Jeg går ind og snakker med Henrik om, hvordan vi skaffer penge. Eddie blev siddende et øjeblik. Han havde en dårlig fornemmelse i maven omkring Henrik og hans fiduser. Han trak vejret dybt og fulgte efter Kurt ind i gamblerteltet. Henrik sad ved et lille campingbord med sit backgammon foran sig. Han havde fundet nogle shotglas frem og sad og skålede med Kurt. Jamen, der har vi jo skoller. Du skal have et glas med. Henrik hældte snaps op til dem alle tre. Eddie følte sig underligt tilpas med at blive kaldt skoller af Henrik. Kurt vendte sig mod ham. Vi har fundet ud af det hele. Vi køber Henriks ukulele for 200 kroner og sælger den videre for 1200 kroner. Skide simpelt. Henrik og Kurt grinede højt og skålede. Eddie løftede sit glas og tømte det. Hvordan? Kurt satte Eddie ind i planen. Han kunne ikke lide den. Men måske var han bare bange, og de havde jo lovet hinanden, at de skulle prøve grænser af. Men er det ikke svindel? Tja, Henrik var i færd med at få ild i sin haspipe. De siger jo, at man kan ikke snyde en ærlig mand, men det er så også nogle andre, jeg har i tankerne. Han grinede skummelt. Flammen fra hans lighter fik hans røde, rynkede ansigt til at lyse op, mens han baksede med pipen. Der ligger en lejr sådan cirka 2 kvadranter herfra. Den kan kendes på et stort blåt villatelt med et Carlsberg-banner på siden. De sælger kælderkold øl fra en jordhul, de selv har gravet under teltet. Han tog sur af pipen og rakte den videre til Kurt. De er en slags konkurrenter, og de har både kontakt og lyst til at lave nogle flere. Kurt lagde pipen, tog fat om skuldrene på Eddie og kiggede ham i øjnene. Det bliver rent Olsenbanden-skoller. Vi tager røven på dem. Han slap Eddie og gik hen til teltåbningen og skreg af sine lungers fulde kraft. Ej, hvad skamsted! Så er de advaret. Han grinede, og Henrik kukkede med. Han havde fundet ukulelen frem. Den så slidt ud. Ja, altså, Kurt han siger jo, at du kan spille på sådan en fætter her. Eddie nikkede. Han havde spillet 2 år på den lokale musikskole. Så er det nok bedst, at det er dig, der står for salget. De går lige country og John Denver og den slags. Han rakte ham ukulelen. Jamen, held og lykke. Ja, så sidder jeg jo her og venter. Og det er jo ikke sådan, nogen, der vælter ind lige nu og her. Men det skal nok komme. Jeg har været ude og sikre mig, at lemmet er rejst, og det er blaf fra i vinden. Og så er det jo bare at vente. Og jeg er jo super velforberedt. Når nu tilstrømningen den kommer, og den bliver for voldsom, så har jeg jo, altså, som man siger, hellere et par numre for meget. Eddie stod foran det blå telt. Han havde gennemgået med Kurt, hvad der skulle ske, men alligevel følte han sig ikke godt tilpas. Men det kunne vel ikke være anderledes, når der skulle brydes grænser. Han var gået forbi Carlsberg-banneret 3 gange, og nu skulle det være. Han vadede hen til de 2 mænd, der sad foran teltet. Er det her, man kan købe kolde øl? Mændene vendte sig imod ham. Den ene var muskuløs og iført en tanktop, men den anden var senet med et markeret ansigt. De var begge solbrune og havde solbriller på. Den senede mand svarede, selvfølgelig, en 10'er for en kølepils. Eddie fandt en 10'er frem og betalte. Er det i orden, hvis jeg bliver hængende lidt? Jeg venter på at mødes med min kammerat op ved indgangen. Helt okay, tag en stol. Den senede mand pegede på en campingstol, der stod ved siden af teltet. Kan du spille på den der? Han pegede på ukulelen. Eddie nikkede.
Kender I Country Roads? Ja, for fanden. Fedt nummer. Eddie begyndte at spille og synge. Almost heaven, West Virginia. Da han var færdig, klappede de. Super fedt. Det er smart med sådan en... Ja, hvad hedder det, du spiller på? Det er en ukulele. Jeg har faktisk tænkt på at sælge den nu, hvor jeg har købt en guitar. Eddies telefon ringede. Det var Kurt. Er du færdig? Ja, det er fint. Jeg kommer op til dig nu. Vi ses. Eddie kiggede op på de to mænd. Jeg må gå nu. Kan jeg lade ukulelen ligge her en times tid? Jeg skal hen og hjælpe min ven med at slæbe en masse ting op i vores lejr. Jamen, det er helt i orden. Vi ses. Eddie gik. På vejen så han Kurt stå med solbriller og en stråhat trukket ned, så den dækkede ansigtet. Han havde holdt øje med det blå telt på afstand. Som aftalt gik Eddie forbi uden at hilse og fortsatte i retning mod indgangen til teltpladsen. Kurt ventede lidt, mens han røg sin joint færdig. Så tog han solbrillerne af og gik over mod det blå telt. Hey, har I noget, der hjælper på tørsten? Den senede mand var forsvundet og havde overladt butikken til manden i tanktoppen. Klart, dude. Hvad med en kølig Carlsberg? Kurt lagde mærke til et FCK-logo på en bold, der lå i græsset. Er I også FCK-tilhængere? Selvfølgelig. Byens hold. Han rakte Kurt en øl. Han åbnede den og holdt den op til en skål. Byens hold. De skålede. Det er sgu rart at smage en rigtig øl igen. Vi mødte nogle jyder, der kun drak toer. Kurt lagde hånden på skulderen af manden i tanktoppen. De mistede fuldstændig deres humoristiske sans, da de fandt ud af, at jeg havde pisset deres øl. Men jeg spørger bare, hvordan kunne de smage forskel? Det smager jo af pis i forvejen. Kurt holdt en flad hånd i vejret, og tanktopmanden high-fivede ham med det samme. Han fortsatte. De var fra Randers. De spiller fodbold, ligesom de brygger øl. De grinede sammen. Kurt så ned på sit ur. Nå, men jeg må videre. Hey, bliv og chill. Du får en øl på huset. Kurt tøvede lidt, men tog sig imod øldåsen. Skål! De drak. Kurt gik over til ukulelen, Eddie havde efterladt. Må jeg lige se den her? Ja, stå der løs. Spiller du? Nej, jeg samler på musikinstrumenter. Jeg har lige købt en Stratocaster fra 73 for 21 kilo. Han samlede ukulelen op og vendte den langsomt rundt, mens han nikkede. Det er en original fra Hawaii. Den er mindst 2500 værd. Jeg vil give 2200. Wow! Tanktopmanden kiggede ud i luften, som om han tænkte. Det er ikke min, men jeg kender ham, der ejer den. Kom tilbage om nogle timer, så kan vi handle. Kurt rakte hånden frem. Har vi en aftale? Ja, vi har en aftale. Super, jeg skaffer kontanter, og så ses vi her om 2 timer. De gav hånd. Kurt kiggede på uret. Jeg er tilbage i 18.30, vi ses. Kurt forlod lejren med det blå telt. Han smilede og tog sine solbriller på igen. Der er mange, og jeg vil sige, der er rigtig mange, der har spurgt mig, hvordan kan jeg blive en gentleman? Og der plejer jeg så at svare med en modspørgsmål. Er du holdt op med at slå din gamle mor? Og hvis de så kan svare ja til det, så er vi jo i gang med den der positive vibe. Så kan vi gå videre med indkøb af jakke og mere skumspibe, skægtrimmer osv. osv. Og man kan også eventuelt købe nogle af mine bøger fra hooligan til gentleman, eller lort er du kommet, og så prøve sig lidt frem. Kurt så på uret. Klokken var 6:15, og Eddie kom gående ned mod pavillonen og gav mig teltet. Hvordan gik det, skolderdrengen? Eddie havde på en 100 kroner sædler op af lommen. De var helt vilde, jeg fik 1500 kroner for den. Sådan, 1300 kroner lige i lommen. For helvede, det må fejres. Kurt rejste sig og gik ind i gamberteltet og kom snart ud igen sammen med Henrik. Med sig havde han en flaske snaps og nogle shotglas. Så skal der drikkes og festes hele natten, og vi skal op på festivalpladsen og høre noget musik. Kurt hældte snaps op til dem alle tre og løftede sit glas. I aften går vi til grænsen. Til grænsen. Eddie kunne mærke, at han var oppe at køre. Det havde været sus og lykkes med svindelnummeret. De skyllede snapsen ned i et drag. Den smagte spritet og gav en varm fornemmelse i halsen. Kurt hældte straks en ny op. En skål for festivalens konger. De skålede igen. Kurt begyndte at synge omkvædet til We Are The Champions, men fik startet lidt for højt, så det gik hurtigt i sig selv igen. Eddie grinede, og selv Henrik klukkede lidt med.
Kurt fandt et spil kort inde i gamblerteltet, og snart var et spil over eller under i gang. Det svandt hurtigt i snapseflasken, og mærkelige regler så dagens lys, hver gang der blev vendt to ens. Kurt var på et tidspunkt hen og mune en nærliggende lejr med gymnasiepiger, og Eddie løb to gange rundt om kvadranten, deres lejr lå i, mens han sang, "Jeg er så glad for min cykel." Da flaske nummer to kom på bordet, var solen ved at gå ned. Henrik lå i en sækkestol med et par sorte solbriller på. Han holdt en flaske whisky i hånden og tog ind imellem en slurk af flasken. "I er sgu nogle gode drenge. Ingen snorveri der, selvom jeg kun er en gammel krejler. Jeg er jo en handelsmand. Jeg giver folk det, de vil have. Tror jeg, det ragede dommeren? Fucking samfundstjeneste." Henrik lænede sig tilbage i sækkestolen, og hans hoved faldt lidt ud til siden. Eddie nikkede til Kurt. "Jeg tror, han er gået kold. Det er et signal." "Til hvad?" "Til, vi skal videre. Grænserne bryder jo ikke sig selv. Nu går jeg op til hegnet og pisser, og bagefter går jeg over og spørger de svenske punkertøser, om de skal med op og høre musik." De gik sammen op til hegnet. Kurt havde knap fået åbne bukserne, før det væltede ud med urin. Han rystede sit lem fra side til side som en gartner, der forsøger at nå ud i alle hjørner af urtebedet med vandstrålen. Eddie måtte springe lidt til side for ikke at blive ramt af urinstrålen, der zigzaggede sig gennem tusmørket. "Hey, pas på! Rolig, skolder, det er bare pis." Kurt rystede pikken i retning af Eddie, og han måtte springe lidt baglæns. "For helvede, Kurt! Nu ikke tøse for nærmest, skolder. Jeg går op til punkerflikkerne, og hvis ikke du skynder dig, så knæpper jeg dem begge to selv." Kurt knappede bukserne op og gik op mod lejren. Eddie nød stillheden, mens han tømte sin blære. Han kunne høre nogen, der sang en FCK-slagsang et stykke derfra. Måske kom det fra lejren med det blå telt. Må den var fyldt med hooligans, og må de kunne huske, hvordan han så ud. Han begyndte at gå tilbage gennem det dugvåde græs. Folk var blevet til skygger nu, men han kunne tydeligt genkende silhuetten af Kurt, der stod over ved punkerpigernes telt. "De er ikke hjemme, men det er deres problem, for der er tusindvis af lyderlige tøser derude, der bare venter på os." Eddie nikkede, og de to begyndte at gå op mod festivalpladsen. Fra en position højt over teltpladsen kunne man se to unge mænd bevæge sig ind mod teltlabyrintens lysende centrum af fest og musik. Snart ville de smelte sammen med andre glade festivaldeltagere. Hvem mon skæbnen bringer vores to venner sammen med, når festen for alvor starter?